Fakta Tyskland har de dagligvarer, du allerede kender, og alt det, du normalt henter over grænsen. Fakta Tysklands blandt selv slik. Kun 3,99 per 100 gram. Jamen, som sagt, så taber vi 2-0. Og jeg synes godt, vi kan få mere med herfra. Første halvleg, der har vi nogle muligheder til at i hvert fald gøre en 1 eller 2-0. Og der skal vi være skarpere. Så går vi lidt døde i det anden halvleg. Så Nordsjælland skarperne også. Og du får selv din sønderjyske debut, du får cirka 65 minutter. Hvordan var det at spille? Ej, det var fantastisk. Det har jeg glædet mig til. Nu er jeg ikke med sidste gang. Så er det altid lækkert at komme herind og spille. Og nu har du så været her i omtrent en uges tid. Hvordan er du faldet til i klubben indtil videre? Jamen, super godt. Super, super godt. Drengene har taget godt imod mig, og ja, jeg glæder mig bare til at fortsætte. Og hvordan var det, at fansen, selvom at vi måske spillede den bedste kamp indtil videre, og vi taber 2-0, at de blev hængende lidt efter kampen? Jamen, det er fantastisk. Det er dem, vi spiller for. Det er fansene. Så et stort cadeau til dem også. Og hvordan ser du så dit videre forløb her i Sønderjyske? Der er allerede kamp igen næste uge, hvor vi møder Randers. Vi har jo en revanche fra pokalfinalen sidste år, vi skal avancere. Jamen, jeg har som sagt, så håber jeg på at få lov at spille igen. Så skal vi selvfølgelig nok tage de tre point.